Olav? Ja. Nå. Hvad laver du her? Hvad laver du? Jeg er ude til postkat. Nå, hvad skulle du kigge? Var der lidt? Hvad? Var der brev til dig? Det tror jeg sgu ikke. Nå, hvad laver du i dag? Jeg laver ikke noget. Nå. Hvad fanden du har holdt på? Ja, ja, det er Line. Fuld kaffe. Ja, ja. Nå. Hvor kommer du fra? Nej, vi har kommet fra Lemby. Nå. Hvorhen ender man så lige i Karby? Ja, det er fordi, vi har en par drenge heroppe. Nå, okay. Og så min kone døde, og det var så meget lort. Nå. Sådan var det. Ja. Okay. Ja. Så nu bor du alene derinde? Er du ude og fotografere? Ja, ja. Nå, så har du leget en vogn til det. Ja. Ja, ja. Hvad fanden er der banker? Det er du, postkassen. Du står lige på postkassen. Det er sgu da ikke den her. Jo, jo. Jo, den vinden får ved den. Jo. Det var det sgu. Nej, det var ikke noget post. Tak for snakken. Ja, ja. Du må ind i varmen. I kan bare komme igen en gang. Ja, det kunne, ja, det kunne vi da. Og fotografere. Hej. Ja. God dag. Ja, tak.